Tra-la-la-la-la-la-la-la. Tra-la-la-la-la-la-la-la. Jeg skal huske at fugte læberne før et optag, for ellers så noget af det første, man ser, det er netop, at jeg sidder og gør sådan her hver gang. Ikke? Og når man ikke går og snakker, så bliver det, hej spøgelse, så bliver det sådan en lille smule, ja. Ellers så er det Bamses fødselsdag, ikke også Bamse. Her kom du, det var godt. 13 år i dag, og vi har lidt GMX, som vi hælder på, ikke også? Så det kan blive en rigtig morsom dag. Ja. Og ellers så kan vi godt sige, at du har fik lyst til at gå med dit sovedyr i dag. Ikke? Altså, sovedyret, det er det samme som en vinterhat. Det er dit store kosedyr. I dag er det Bamses fødselsdag. Eller skal vi gøre det lidt mere festligt? I dag er det Bamses fødselsdag. Hurra! I viser et par små gimmicks og lidt pillerplaller, som vi har samlet op igennem årene, og så fejrer vi dig, ikke også? Ikke? Altså, nu klør det på næsen. Jeg klør bare igen, så må de sgu selv om det derude i byen. Ikke? Eller hvem der kan finde på at... Har du noget at sige, Bamse? Ja, det er godt at have fødselsdag, det føles dejligt. Hvor endelig skal jeg være helt ærlig, så er jeg flindrende. Fudule med ligeglad, ikke? Ja, kan du sige, fordi jeg er bare glad for at leve, og jeg er bare glad for at være Bamse under sådan nogle fantastiske forhold. Ikke? Vi lever i en verdensdel, hvor der er forholdsvis fred her og nu. Ikke? Vi har ingen garantier for i morgen. Men altså, Bamse, det er Bamsehygge. Jeg synes, det er så fint i huset, Bamse, efter vi har ryddet så godt op. Om det er da godt, at du siger det, Erik. I dag har jeg lidt mere spot på, så kan de bedre se vores øjne og vores tænder. Ikke sandt vel? Det ligner ikke sådan en grobrænder, som kryber ud fra et mørkt hul under en sten, men vi virker mere sådan meditations society her, Erik og Bamse. Har vi fejret dig nu? Det er op til dig, hvad du synes. Så ja, jeg synes, det er fint. Alt sker er fint. Tak, Bamse. Ja, så vil jeg lade dig sige tak for i dag, Bamse. Tak for i dag, Bamse.